vise, hvordan man sætter en valgplakat op, så den bliver hængende. Også selvom den kun er 3 mm tyk. Og også selvom kanalplasten løber den anden vej, mange af jer påstår til. Det vigtigste er, at man sørger for at få plakaten gjort så stiv som muligt. Det gør man ved at sætte 2 plakater sammen, så man har en på hver sin side af den post eller lygtepæl, man skal hætte. Så små strips til siden. Vores plakater leveres med huller hele vejen ned i begge sider. Det samme herovre. Men dem gemmer vi lige til senere. Så det jeg har gjort nu, da jeg har bare stripset den ene side, så nu har vi sådan en fin bog her, vi kan sætte rundt om en lygtepæl. Når den her kommer rundt om lygtepælen, så vil den stå og svare en lille smule, som også vil gøre, at vindtrykket det fordeler sig anderledes. Okay. Og dermed bliver mindre følsom. Magnus troede, vi sendte live. Han gemmer sig her bag lygtepælen. Det viser, hvor tynd han er. Han kan faktisk gemme sig bag en lygtepæl. Bare være en tyk lygte. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad det er for nogle overvejelser, du gør der, når du står og sætter sådan en plakat op, Magnus? Jo, det er godt. Jeg har fået de strips, jeg skal bruge. Det er den første ting. Men hvad er det, der er vigtigt, når man skal sætte sådan en plakat op? I forhold til, at den bliver hængende, og i forhold til... Ja, at man selvfølgelig får spændt sine strips nok, men ikke for meget. Man må ikke spænde så meget, så plakaten går i stykker. Fordi så er der ikke længere noget at holde. Fordelen med den der plakat er vel med de der 10 huller, de er nemme at sætte sammen, hvis man vil sætte på for- og bagsiden af den. Lige præcis. Så ser det jo pisse godt ud. Tak. Så sætter vi den med plads. Fast. Så har jeg nogle flere strips her i lommen. Sikkert få lov til at flyve ind. Og hvis du nu havde været rigtig smart, så havde du taget nogen med hjemmefra, der var lidt længere, ikke? Hvor langt skal de cirka være, tror du? 550 mm er en rigtig god størrelse. 550 mm. Ja. Nå, hvis man lige har spændt den til de følger den almindelige bue med rundt på det. Så blæser den ikke ned i stille vejr. Nej. Og ja, det der var lige så nemt, hvis det var en kraftig plakat. Der er jo et eller andet vis svej i den her. Eller det så havde man skulle trække lidt hårdere i den med den risiko, at man så måske kunne have knækket. Ja. Så derfor er en 3 mm det, vi synes, der er det bedste valg til de her sandwichs. Men det er også det, man bruger i Tyskland til alle valg dernede, er det ikke? Det er nemlig det, man bruger i Tyskland til alle valg. Jeg tror, at det blæser omtrent så meget som det gør. Nej, jeg tror ikke. Det gør det ikke? Nej, jeg tror faktisk, det blæser noget mindre. Hvad er det for så? Det er selvfølgelig også vigtigt, at man får en plakat, der er risefast, så man ikke ender med at have en plakat, der mangler budskabet, når den er hængt et øjeblik. Vi trykker jo direkte på pladen, så det er jo sådan set, det er jo blandt andet derfor, det er fedt, ikke? Det er jo en god ting, især hvis det også regner. Der er papir og vand, det har det heller ikke så godt sammen. Altså, jeg har kun et problem med den der lige nu, Magnus. Det er sådan, som du har hængt den op der. Jeg tror aldrig, den kommer ned igen. Blæser rigtig hårdt, før den forsvinder. Men man skal bruge dobbelt så mange plakater, hvis man skal lave det setup der, ikke? Til gengæld kan man også se dem på begge sider. Er det rigtigt? Nå ja, selvfølgelig. Og der kommer i hvert fald ikke nogen vind ind under den, som så sørger for, at blæser ned eller knækker på midten. Fordi det er vel det der med at knække på midten, at man kan være nervøs for i forhold til tykkelse. Prøv at lege, at vi er vind på blæser. Og det er selvfølgelig både fordi den buer, men også fordi, at du har to, så man kan sige, at hvis du skulle have en vind ind under, og skulle trykke den, så snakker vi seriøst meget vind, ikke? Og underlig vind. Og underlig vind også. Styrken i sådan en konstruktion her er mange dobbelt af, hvad materialet kan holde selv. Og det vil være lige meget, hvor meget materiale vil deformere. Altså ikke ændre noget på det her. Og skulle der komme til at trykke vind på det her, så vil det stabilisere igen i samme form, som det havde i. Det er sgu da cool. 15 kroner stykket, som plakat koster, ikke? Det er da billigt. Det er altså alle kan være med. Ja, fedt.